Damn, det er hele pakken, det der, mand. Hello, are you guys also hiding? You all in war. Det er helt gaskammer, det der. Din bomber, mand. Helvede, P. Hvad er fuck? En bomber, mand. Ja, fucking det. Hallo! Hallo, skyd om ham der, P. Skyd om! Tak, P. No panic. Pille skæve, mand. Der er en P, du er for langsom. Hjælper P. Det er Det er sådan her. Sådan her løb. P, hvad med, du har som billede der? Er det mor, eller? Ja, det er Findel. Så ikke noget fisk. Det er sådan en lille gennemristet findel der. Der er slang, jeg ved. Udlang. Ind med. Tak. Ja, prøv at se Tim så langt. Ja, kom. Nej, gå nu med, quick. Hey, nogle fisser, eller hvad? Vi har B. Okay. Anti-long pop. Jeg er nødt til lige at trash talk på det. Hvorfor er du kun ud hos PP? Det er en syg flash, den har jeg ikke tænkt over før. Ingenting, P. Kort. Kort. Igennem! Ikke lad ham gøre det igen. Spil en YOLO-smok. Lang. Flash er bag dig langt. Ser ham ikke. Det er jo noget, der P. Sidste var langt før. Lang, low. Low. Flash lang. Ind ud. Jeg er væk, meget nok. Flasher. Væk! Okay. Der kommer en flash af gus her. En pit. Der kommer. Vi spottet pakken. Oj. Så kan jeg bare top midt, eller? Ja, de kan godt være tilbage mod dig, så. En pit død. En mod lang hus. En mod midt. En lang hus død. Det var top midt. Ja. Hvorfor har jeg givet ham penge? Vi vil kun have kills. Okay. Maybe it's go B now. You know what I did? Anti-B puff. Wiu. Det skulle godt have hørt, du også med på den. Nå, du går op på side, dit videre. Kom ind. Vi skal da lige have en runde. 11 på 4 runder, man. Goddamn. Ja, så er der også andre, der kun har skudt ind. Og 2, og 3. Er det der, det er wiu, eller hvad? Jeg fandme vist, det var en wiu, skal jeg. Svøb her. Hvad siger han? Er det wiu, det der? Jeg tror det. Kommer de ved nu? Har de været ved? De kan bare Nej, prøve. det er det. De kan bare prøve. Det er meget ikke oversagtigt. Hvorfor nu? Han måler B. Og flasher. Ingenting ude af. Noget B nu. Her, Sanker! En med ud. Nico har din ryg, Sanker. Jeg vil se sidste. Der stod T-Sport på lang tid. Skav. Det er en stor skav. Korten. Løber korten. Du skal jo ikke trække. Fuck, man. Kom op! Vindue! 15 sekunder. Kan du måle bomben? Lol. Og kassen. Gus og kassen. Kan du vente? Jeg prøver. Jeg trækker tilbage. Nej. Lander. Lol. Skal lige have en view, eller hvad? Banker den ind? Har du flash over? Nej. En kar. 100 Kar i bag. hvert fald, ja. Måske begge. Kar død. Måske begge. Nice. Hvad var resten af? Ulala.
Hold op også. Once in a lifetime. Det må du nok sige. Jo. Once in a dust time. Normalt skyder du 21 på 4 maps eller sådan noget. Det er rigtigt. Det er rigtigt nok. Det er rigtigt Ja, nok. rigtig nok. What do you wanna... Godt, du bare fyr. Lå død. Vent nu! Åh, så. Fuck dig. Hvad? Jeg sagde mig, jeg sagde ikke, jeg havde dig. Jeg havde ikke en skid, mand. Du Det føler var mig også bra. det, han ikke sagde. Nå. Der var fandme flashes. Det er Iron Dome, det der. Kald det lige det. En up the side eller Flash sådan. over, kør. En midt, dobbeltdør og en kort. Kør. Hold CT smoke. To kort! Ah! Kan vi holde? Det til en nu. Det ved jeg ikke, du skød, du nattede en. Skal du frags? Åh, den vil ikke have den der. Fuck mit liv, mand. Trækker Du får op lige mod nu der en. en fucking AK-kode, det der Kort tror jeg pis en der. og en Fuck, ud. du snakker meget. Jeg flasher kort her, er du klar? Du har kastet ind i hovedet. En midt, måske mod Burde være kort. low. Nej, han er CT. Nice surprise, det der. Iron Jeg har Dome et. CT. Jeg har 1 HP. Kan jeg kryds? CT. Den er bare. Ja, godt. Lander bare. Jeg går. Bonjour. Det tror jeg på. Baguette, mand. Bonjour, monsieur. Okay, så er det ved at være tid. Jeg har heller ikke skudt nogen længe. Nej, du skifter side med 21 kills. Shit, hvor. Wow. Han plantede oven på single. CT. Vent du. Du har en pæk, jeg kan mærke det. Ikke min pæk. Jeg siger det bare. Lol. Hvorfor tjekker han mig der? Uha, mand. Jeg vil nok, han løber hele vejen forbi, og så tjekker til allersidst. Nej, jeg skal lige huske at tjekke pitten, du ved. Nej, du sætter op landet til langt, jo. Idiot, man. Eller et eller andet. Det er seriøst noget russer noget der. Nej, I tager bare den. Russer-tags der. Der fik jeg nøje på. En kort fremme. Sidste. Bare skulle du godt spille. Ja, præcis. Der bliver snøftet meget herinde. Man skulle kæmpe tro, det var jul. Lige hvor julemix der. Ja, vi lige vinde. Så Det er jeg godt. spiller næsten meget halvanden time, har det ikke det? Nej, 45 minutter. 45 minutter. Står inde på Skal jeg scoreboard. tage B? Ja, det må du Skal gøre. jeg tage midten med den der? Ej, det var... Hold, man kan se, hvor lang tid kampen var. Hold, mand. Wow. Hjælp mig. Fuck mit liv, mand. En kort, han kan godt være helt fremme. Stod lower. De må være kort. 5 mod 3. Jeg går mod lang her. Der er 4 tilbage. Sorry. En kar! Fuck. En kort. Bombe. Ja, For bombe bombe kort. Ja, bombe. Kort lige dernede. Resten må være lang. Er en midt? midt. En ude vores midt. Kommer en mod kort nu. Ja, jeg løber B her. Og tager ham. Nice. En B. Død B. Sidst var ham med. Bissen sidste. Jeg kan ikke her. Nice. Det var bare game. Det var et hårdt game. Sådan er det, når der er en, han Det er derfor, det på er godt. bremsen derovre. Jeg har skudt 21. Jeg skal ikke mere nu. Damme. Can't. Det er tid til bedre en spiller, kan jeg nok. Hvad? Skulle der spille først forhåbentlig?